Ja, jeg vil så lave en mundtlig fremlæggelse af vejledning 12, altså salmiak, det forsøg vi lavede og gennemgik op i skolen. Det består af 2 dele. Det består i, at jeg vil fremstille salmiak ud fra saltsyre og en vandig opløsning af ammoniak. Og så vil jeg påvise, om spejderhavl indeholder salmiak, og også om jeg selv har fået fremstillet salmiak. Salmiak er jo det stof, vi kender fra forskellige former for slik, blandt andet lakrids og bolsjer, men det er også et stof, vi støder på meget mere i vores hverdag, på grund af, at det blandt andet anvendes i shampoo og rengøringsmidler og lim. Salmiak, det har det kemiske navn ammoniumklorid, og det består altså af 2 ioner og er dermed en ionforbindelse. Det består af NH4+, som har navnet ammonium, og så består den af klorid, som er ionen Cl-. Og den kemiske formel, det vil derved være NH4Cl, ammoniumklorid. Som jeg sagde før, vil jeg fremstille det her ved en sammenblanding, eller ved at jeg vil få en syre-base-reaktion til at ske mellem saltsyre og en vanlig opløsning af ammoniak. Så jeg har den kemiske form for saltsyre og for ammoniak. Og jeg kan så se her, at i den her syre-base-reaktion, der vil HCl, som er saltsyre, vil agere som en syre, og derved afgive citodron, som ammoniak vil optage. Derved bliver det til ammoniumklorid, som er salmiak. For at fremstille det her salmiak, der skal jeg bruge ekvivalente mængder. For at fremstille salmiak selvfølgelig, der skal jeg anvende ekvivalente mængder af saltsyre og ammoniak. Og det her det kan jeg gøre ved at måle pH'en til cirka 5. Og grunden til, at den vil være svagt sur, det er fordi, at ammonium det er en svag syre, mens at klorid er en yderst svag base. Klorid vil altså ikke optage lige så mange hydroner, som ammonium vil afgive. Fremgangsmåden kan jeg ikke nå at komme sig ind på grund af tiden, men det er jo bare, at jeg bruger de her ekvivalente mængder til pH'en er cirka 5, og jeg derefter opvarmer på det til, jeg kun har mit salmiak tilbage. Her er mit resultat af de vejninger, jeg foretog. Nu vil jeg så beregne det praktiske udbytte og det teoretiske udbytte af salmiak ud fra de mængder, jeg har afmålt og brugt. Det første jeg gør, det er at beregne det praktiske, og det er bare at tage vægten af bærglasset efter og før, og minus det med hinanden, så jeg så kun har min vægt af salmiakken tilbage, og det er selvfølgelig i enheden gram, der skulle stå her. Når jeg derimod skal beregne det teoretiske udbytte, så skal jeg bruge formel for massen, der jeg vil finde massen af ammoniumklorid, og den hedder stofmængden gange den molare masse. Ved at tage atommasserne og plus sammen med hinanden. Her er nitrogen, her er 4 hydrogen, og her er klor. Det bliver så til 53,492 gram per mol. Da jeg vil beregne stofmængden, der bruger jeg egentlig formen for koncentrationen og skriver lidt om, sådan at stofmængden kommer til at hedde koncentrationen gange volumen. Og her er det 4 molar gange 0,025 liter, fordi det er mol per liter, og det bliver så til 0,1 mol, der er min stofmængde. Det jeg kan gøre nu er at finde massen ved at gange stofmængden gange den molare masse, som så bliver til cirka 5,35. Så beregner jeg, hvor stor en procent afvigelse, og det har så fået til 3%. Jeg har så kommet meget tæt på i mit forsøg. Og den her lille afvigelse kan så skyldes, at da vi varmede op på det her, og vi skulle have salmiakproduktet tilbage, jamen så hvis det bliver alt for tørt, så vil det begynde at sprutte lidt, og det kan skyldes, eller det har så gjort, at der er noget af det, der er røget ud over kanten, og derved har jeg mistet noget af produktet i glasset. Okay, det næste var, at jeg skulle undersøge spejderhavl. Og for at undersøge, om der er salmiak i, skal jeg jo påvise, at der er ammoniumklorid til stede. Jeg skal altså påvise, at der er ammonium, og at der er klorid. Måden jeg kan påvise ammonium ved, det er, at når der sker en kemisk reaktion mellem ammonium og hydroxid, så vil der blive dannet en basisk gas, og det putter jeg så ned. Og det vil jeg kunne se ved, at det vil farve mit indikatorpapir, som jeg har lagt over den brønd, hvor den kemiske reaktion skete i. Og det har jeg så gjort her, har jeg lige skrevet den kemiske reaktion ned, der vil ske, og her kan jeg se, at ammonium agerer som en syre og afgiver sin hydrogen til OH-, og derved bliver det til ammoniak, altså den gas, der vil boble op, og så vand. For at påvirke klorid, der kan jeg benytte den information, at det danner hvidt bundfald med sølvioner, og det har jeg så fremstillet min kemiske reaktion hernede, hvor jeg kan se, at her er bundfaldet, så bliver dannet ud fra sølvionerne og kloriden.
Ja, så foretog jeg så en positiv test, hvor jeg vidste, at der var salmiak til stede. Og her har jeg ikke helt fået skrevet de rigtige ting, kan jeg se. Jeg fik en pH på cirka 8-9 her, og det samme hernede, 8-9. Men jeg kan så spørge, har jeg fået fremstillet salmiak? Kigger jeg på mit eget salmiak her, så kan jeg se, at de informationer, jeg har fået her, altså at der er bundfald, og at pH'en så er 9, passer overens med min positivtest. Jeg har altså fremstillet salmiak. Hvad med spejderhavl? Indeholder de salmiak? Jamen her kan jeg igen se, hvis jeg sammenligner med den positive test, så stemmer de overens. Jeg har altså fået, jeg har altså dermed påvist, at der er ammonium og klorid til stede i spejderhavl, og at der dermed er salmiak i. Man kunne dog argumentere for, om jeg ikke bare har påvist, at der er bromid eller iodid til stede, da de også danner bundfald med sølvioner. Men, hvilket jeg glemte at skrive her, det var et hvidt bundfald, jeg har observeret. Og bromid og iodid, de danner et gult bundfald, så jeg har altså påvist klorid, og ikke bromid og iodid. Ja, det var det. Så jeg har altså påvist, at der er salmiak til stede, og at jeg også selv har fået fremstillet mit eget salmiak ud fra saltsyre og en vandopløsning af ammoniak.